Velkommen til Danmarks eneste, fedeste og uden tvivl bedste podcast omkring professionel wrestling, nemlig wrestleren og nørderne. Og nu tænker I sikkert, hov, det er jo ikke Nikolaj Wachmann, I har i ørerne, om der er noget galt med jeres headset. Det skal I ikke være tvivl om, det er nemlig Plagelsen fra Slagelse, der har taget over. Jonas Holm nemlig. Det er desværre set ud til, at Nikolaj han er blevet ramt af sygdom i denne uge, og har ikke været i stand til at optage i den her omgang. Så vi håber, han kommer hurtigst muligt tilbage, og vi ønsker jo bare god bedring til ham jo. Så, og en vigtig ting til jer lyttere, det er jo, at vi er jo på Facebook. Vi går jo under navnet Wrestlerne og Nørderne, så I kan tjekke jeres seneste nyheder. Hvad vi end kommer med, om det er sådan noget med dansk wrestling, eller om det er fra WWE. Og så husker vi også på Instagram, hvor vi går under Wrestling and Nerds, hvor vi går lidt internationalt. Vi var også på TikTok på et tidspunkt, men den er gået lidt i stå. Så. Og endelig også husker, at vi er på YouTube. Der sender vi jo mest af det på engelsk, for med vores udlandske wrestlere. Ja, det tror jeg egentlig var ordene herfra med det. Men nok om det. Nu skal vi til det, vi skal snakke om. Det er jo SummerSlam 2023, og ved min side i dag har jeg jo Kim Chaos Tinding. Det er jo lang tid siden, vi har lavet en podcast sammen efterhånden jo. Det er det, ja, men det kan jo kun blive godt, når Nikolaj ikke er med jo. Ja, ja, nu må vi se jo, han har jo været hårdt ramt i den her uge jo, så der er jo nogen, der siger, at show must go on jo, så du godt lige at kunne tage tre i værtsrollen. Altså, over i Jylland, der vil vi kalde det pjek, men altså, nu må vi se. Det er jo lige det, så. Jamen, Chaos, vi skal også lige igennem, hvad der skete siden sidst, jo, ikke? Du har jo haft fake and break træningslejren, jo, som du det egentlig var rigtigt. I gang med, og nævnte lidt også sidste gang, du var med i podcast. Hvordan er det gået siden sidst? Jamen, altså, vi havde den her kære træningslejr, som den blev taget rigtig godt imod, så meget vil jeg sige, og jeg tror helt sikkert, der kommer en næste år også, en gang næste sommer, så det er gået over al forventning. Det er jo efterhånden, hvad tror jeg, 3 år siden, vi har haft en sidst, så corona ødelagde jo lidt vores faste koncept der, så det er jo dejligt, at den er blevet taget så godt imod. Det er sgu også kun dejligt at høre, også dejligt, at der har været så stor interesse i år i forhold til, at vi skaber lidt liv i dansk wrestling også, og måske kommer nye talenter, eller nogen, som er lidt ældre, men bare gerne vil prøve wrestling af jo. Og jeg har været i Odense og tjekke Body Slam ud. De havde lidt house show nede ved Storms Barkhus, og det var også ganske fint, og mange mennesker til stede, så det var jo helt fantastisk. Nå, Kim, nu skal vi til det, vi skal snakke om i dag. Det er jo SummerSlam 2023, og det er jo en af de mere, måske, hvis man sådan skulle kigge, bedre cards, end det egentlig var sidste år, hvor I analyserede os. Hvad synes du egentlig om kartet indtil videre, som vi ser det? Altså, jeg synes, kartet ser rigtig godt ud. Der var lige på et tidspunkt, jeg godt nok synes, der var ret mange kampe, der så ud til, at der skulle være på. Men der er det heldigvis cuttet nogle stykker, så fordi, du ved, som folk nok er ved at finde ud af, jeg er ikke den store fan af alt for lange wrestling shows. Så hvis de kan holde den der på de der 3 timer, måske 3,5, så passer det mig helt perfekt. Jeg tænker også umiddelbart lige, som det ser ud med de 8 kampe, vi har og skal snakke om, det er også rigeligt, altså rigeligt til et wrestling show. De behøver ikke at have de der 13 kampe, som de også gjorde før i tiden, da de skulle lave de der store show. Nej, lige præcis. Så 8 kampe, det er fint nok. Det er jo lige det. Men for at vi ligesom også kommer bag SummerSlam, jo, det er jo nærmest WWE's anden største event, der er, og egentlig sommerens allerstørste event også. Der kan du ikke sådan tage mig tilbage omkring SummerSlam? Det var jo, det startede helt tilbage i 1988 i Madison Square Garden i New York, hvor især hovedkampen fra dengang, det var jo La Mega Powers, Randy Savage og Hulk Hogan, som var imod Mega Box, og det kan jo egentlig tyde lidt, hvor box-ordet kommer lidt fra, ikke, i forhold til Young Box, har jo taget det navn efterhånden, fordi de sikkert tænkte, ja, det tager vi jo bare, ikke? Med Andre the Giant og LaMelo Dollar Man, Ted DiBiase. Men hvad tænker du i forhold til med SummerSlam? Jamen altså, for mig var SummerSlam jo, jeg så det jo på Sky faktisk dengang, det allerførste, jeg tror det var en lille uges tid efter det havde været i USA, der så man det jo som regel på Sky bagefter, så jeg kan jo huske det helt fra start af. Jeg tror jeg har set alle SummerSlam til tider. Det kan godt være, at der er nogen, der har glemt, eller ikke
måske at se det hele af, men jeg så dem i hvert fald, Sommerslam 88, den har jeg eddermame set mange gange, kan jeg godt sige. Så ja, det var et ganske fornuftigt card. Dengang var der jo ikke så mange af de her pay-per-views, så det var fedt, når der kom sådan noget nyt. Du plejer jo også at have en god hukommelse omkring kampene og hvad der er foregået, Kim, jo. Det er jo altid godt til at beskrive. Altså, jeg kan nok huske noget af det der lidt ældre og bedre, end jeg kan huske noget af det for, ja, 10 år siden eller sådan noget. Så. Det er jo lige det. Hvis vi sådan skal nævne de største SummerSlam-øjeblikke, ikke? Altså, jeg har også nogle par stykker, som jeg gerne vil nævne. Det var jo i 1992, utroligt, det er ikke, fordi jeg kan huske det, men jeg har jo set kampen rigtig mange gange, hvis der er nogen, der sådan skal forstå det tekniske wrestling. Så er det jo Bret Hart imod British Bulldog, som fyldte jo Wembley Stadium dengang, inden det begyndte at blive renoveret. Det var jo en af de mest fantastiske, nok måske den bedste SummerSlam-match, der nogensinde har været i WWE's historie, som også var så flot og meget smukt beskrevet i forhold til, det var to, der i familie med hinanden jo. Altså, der mener jeg jo så, at Mr. Perfect, Bret, The Hitman Hart, året før var endnu bedre. Men publikumsmæssigt og stemningsmæssigt var det bedre i 92 mellem Bulldog og Hitman, ja. Det er jo værd sin smag, mand. Man kan jo ikke altid være enig, ikke? Altså, men hvis man så skal sende til sådan nyere tid, ikke? Altså, der kan man jo se, at Brock Lesnar vandt jo sin første WWE-title over The Rock i 2002. Og ja, hvad kan man ellers nævne? Så kan man jo ellers nævne La Nexus mod Team WWE, som også fyldte en del også dengang, som med SummerSlamsene. Jeg ved ikke, om du også lige har nogen inden, vi måske går videre i den største del her, Kim? Nej, altså, jeg har igen, ja, men når man tænker de første år, så er det jo tag team kampe, der var main event, det var også lidt specielt, så det var egentlig det, jeg troede var konceptet lige til at starte med, men det har de jo så lavet lidt om her senere tid. Men det synes jeg faktisk var en fed koncept lige i starten, at det var nogen, altså en tag team kamp, der ligesom havde main event, ikke nødvendigvis som tag team titel eller de bedste tag teams, men at det var nogle wrestler, man måske ikke lige så tag team sammen mod nogle andre. Det kunne jeg faktisk godt lide, men det var det i hvert fald lige de første år, og det synes jeg var fedt. Så det vi skal snakke om, det er jo selve kartet jo ved SummerSlam. Umiddelbart, hvad jeg kunne forstå det, så tager vi jo den første kamp her. Ricochet imod Logan Paul. Jeg kunne forstå, at den her kamp, det bliver den allerførste til at starte pay-per-viewet, fordi at Logan Paul så senere hen efter den her kamp skal flyve over til sin kære bror Jake Paul, fordi han skal bokse imod Nate Diaz, nemlig her også på lørdag. Så det er jo nærmest en lidt en forventningsfuld, at vi egentlig kommer til at se den kamp. Feuden, den startede jo egentlig helt tilbage i Money in the Bank, hvor jeg vil jo mene, at feuden faktisk starter helt tilbage i Royal Rumble, hvor de laver det her vilde. Åh ja, det er rigtigt. Ja, ja. Det er jo faktisk helt tilbage jo. Det er jo helt tilbage, ja, til Royal Rumble, ja, jo. Det er rigtigt, Kim. Det er godt. Se, det er godt, du husker lidt mig på nogle ting efterhånden, ja, jo. Så er du hukommelsen ikke så galt igen. Nej, det startede jo hele vejen til Royal Rumble, hvor de lavede det der splash-stånd der, ikke? Men efterhånden, jo, er feuden så kommet over til fra Money in the Bank, hvor det så går videre her til SummerSlam. Og ja, man kan sige, optakten til det har de jo prøvet at lave nogle promos. Altså, jeg synes jo personligt, at Logan Paul, hans pummer, har ganske været fin. Han har crowdet imod sig, som jo også var forventet, da han er jo bedst som heel. Kan vi jo se efterhånden jo. Og Ricochet, jeg synes ikke helt, hans promos har været så stærk igen. Altså, han er jo en fantastisk wrestler, men jeg synes ikke, at promoen har siddet så skarp igen, ikke? Men igen, som vi også har snakket om før jo, det er jo det der, at man kan jo altid have fantastiske wrestler, men det er jo ikke altid, de er så gode igen på mikrofonen jo. Altså, jeg synes faktisk, at Ricochet er blevet bedre, men der er ingen tvivl om, at han er jo ikke ligefrem en Dusty Rhodes på mikrofonen. Men altså, nødvendigvis spørges man jo ikke, hvad det er. Altså, hvis han kan bakke det op i ringen bagefter, så kan jeg godt overleve det. Altså, jeg må rene om, Ricochet er ikke lige min kop te som wrestler. Men han imponerede mig i Money in the Bank, fordi der kunne man, altså, efter min vurdering, så er det som om, det var ham, der styrte den ladder match, Money in the Bank kamp, de havde der. Så det synes jeg var ganske imponerende. Det var det også helt bestemt jo. Du var jo over at se det jo, da de var over i London jo, så du ved jo egentlig så meget, og så kan man sige, ikke? På det punkt. Jo, lige præcis. Så, men hvis vi sådan udgangspunkt skal tage i selve kampen, ikke? Altså, jeg tror, hvad jeg også har skrevet ned i mine noter, det bliver en vild kamp, der kommer spot, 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 og ja, vilde ting i kampen, og det kan nok ende med at være
den aftenskamp, hvis man sådan skal selv sige det. Og jeg tror også selve, at Logan Paul, han tager den. Fordi jeg synes også, at efterhånden, han skal have en god sejr, hvis han sådan skal komme ind i en titelkamp igen, ikke? Så jeg altså, ved ikke, hvad du selv synes, Kim, hvem der tager den her, og hvordan du sådan forudser altså, kamp? Jeg tror også, at Logan Paul vinder. Men om han har brug for det eller ej, jeg tror, det er lidt lige meget, om han... om han vinder eller taber. Altså, folk kan ikke lide ham, og han er heel, så jeg tror det egentlig... Altså, hvis jeg skulle booke kamp, så ville jeg faktisk lade Ricochet vinde, fordi det vil de få mere ud af det lange løb, tror jeg. Men jeg tror, at Logan Paul vinder, og jeg tror også, det bliver totalt spotfest, og man så kan diskutere, om det kan blive showkamp, altså kampen på kartet. Det synes jeg ikke, eller det er jeg ret sikker på, at den ikke bliver, men altså, ikke efter min mening. Men ganske fint, og jeg er sikker på, at det er Logan Paul, der har bedt om at få den her kamp, faktisk. Jeg tror, han er vild med at lave wrestling sammen med Ricochet. Men ja, sejr til Logan Paul. Det er jo også lidt spørgsmål, hvor lang tid de har i forhold til, hvis han har en fly, han skal nå for at komme videre jo, til at se den boksekamp jo, ikke? Jeg tror mere, det er, om de kommer til at lave noget sindssygt, de kommer til skade, men altså, lad os nu se, hvad de får lov til. Det må jo tiden vise. Vi dykker lidt videre omkring en SummerSlam Battle Royale, som egentlig kom for et par uger siden, hvor at, der egentlig blev arrangeret den, hvor at LA Knight, som var den første, LA Knight, det siger jo sig selv, at han er jo godt nok blevet The Megastar ud af ingenting på mange punkter, ikke? Og så vi jo så i SmackDown, han lige havde face-up med Sheamus, og de så begge to i den her Battle Royale, og også umiddelbart, hvad jeg kan se, så er navn som Shinsuke Nakamura, Ciampa, Chad Gable, og så videre, er så blevet bekræftet i den her, men den lægger jo nærmest helt op til det, og jeg tror egentlig også, at den her, den bliver en premium kamp, fordi jeg kan ikke sådan rigtig forestille mig, hvor de skulle sætte den her inde i SummerSlam-kartet her. Altså, jeg ved det heller ikke, men altså, jeg vil lige frem, ja, altså, ja, hvis det var mig igen, der skulle bestemme, så vil jeg ikke lade Knight vinde, fordi det virker som om, at folk holder mere og mere med ham, når han taber. Så sådan en ligegyldig battle royale som den her, vil jeg egentlig bare lade ham være den næst sidste, eller den sidste, der ryger ud, og så lade en anden en vinde det. En, de gerne vil have, der skal være upopulær. Jeg tror bare desværre, det ender jo nok med, eller Knight, han får den for, at han har den der, den ene gode feel good moment i WWE, som han ikke har haft endnu. Jeg tvivler på, at en battle royale, det kan blive et feel good moment, men altså, jeg håber da ikke, det er hans feel good moment, fordi så bliver det ikke noget, så bliver det ikke en særlig god karriere han får i hvert fald. Men altså, ja, altså det er aldrig helt skidt at vinde sådan en sponsoreret battle royale. Og Slim Jim er jo en gammel sponsor fra WWE helt tilbage med Macho Man, så det kan da godt være, hvis han nu kunne få en lille aftale med dem ud af vinden, så vil det ikke være helt skidt jo. Ja, og man kan jo sige, at hvis det ender med, at han kommer til at feud med Austin Fury, som der har været lidt teaser på det seneste jo, så kan det jo også godt være, at det er en signal for, at det måske er vejen til, at han endelig skal få en kamp med ham for US-titlet, hvornår den kamp så indsker. Og inden at den her optagelse jo så kom ud, så skulle Santos imod Fury for titlet. Ikke fordi jeg tror, der kommer et titelskift, det vil være underligt, hvis den kommer på Escobar. Så synes jeg bedre, det giver mening, at LA Knight han får den. Jeg er i hvert fald også sikker på, at jeg skal bare ikke vinde titlen, men om LA Knight har brug for titlen, det ved jeg ikke helt. Det kan man, det er lidt svært at sige. Jeg synes, han klarer sig ganske fint uden, så min titel kan godt ligge lidt bånd på en, men altså, det kan også være, at man skulle prøve at give ham en titel og se, hvad han kunne gøre med den. Jo. Altså, man kan jo sige, han har jo også tidligere været champ i TNA, jo, så han har jo også den følelse, hvordan det er at være champion i et godt stykke tid også, ikke? Altså, men det er jo små promotions, ikke? Det kan nok ikke helt sammenlignes. Nej, det kan det nok ikke. Men konklusionen er i hvert fald, det er højst sandsynligt, eller en Knight, der vinder den. Og så må vi se derefter, hvordan hans fremtid, kan man sige, ser ud til det. Ikke? Altså umiddelbart, hvad jeg sådan kunne forstå og læse, det er jo, at han har været den mest sælgende merchandise i hele juli måned i WWE, og der er måske allerede tegn på, at folk gerne vil ham det bedste, og gerne vil have, at han kommer til at have den ordentlige push, som selvfølgelig han også fortjener. Altså, der snakker vi jo nok om, at han får en check ved tredje måned på omkring 100.000, hvis jeg kan holde det op, ikke? Så må ikke han er godt tilfreds, hvis det bare bliver ved en års tid nu.
Altid godt at få lige tjene nogle ekstra gode penge, jo, ikke? Det kender du jo selv godt, jo. Ja, altså det siger man jo aldrig til. Det er jo lige det. Jamen, skal vi ikke bare lade den ligge og tænke? Det må vi jo se efter, hvad på lørdag, hvad de selv synes, at der skal ske i den her, ikke? For næste kamp, det var en feud, som jeg egentlig ikke havde set komme overhovedet, da Senior Baszler var tag teammester med Ronda Rousey, hvor de så mødte Raquel Rodriguez og Liv Morgan i en tag team title match, hvor ud af ingenting af Shayna Baszler vender sig imod Ronda Rousey, og den havde jeg godt nok ikke set komme overhovedet i forhold til det var der, at, det var der i hvert fald heller ikke nogen der havde live så meget. Nej, hvordan ja, du oplevede det jo, Kim, i forhold til at ja, ja, det var kom ud af ingenting, altså der var overhovedet ikke nogen der havde forventet det her. Jeg havde heller ikke hørt nogen snak om det eller noget som helst, så den kom ud af ingenting, men ja. Men det sjove var jo, at de faktisk jublede over det. De boede jo ikke Shayna Baszler. Der var sågar nogen, der råbte af Ronda, da hun gik ud, you deserve it. Det synes jeg var meget cool. Der giver lidt flashback for Charlotte Flair, hvor selv publikum også sagde det dengang også. Ja, lige præcis. Og også fik en god omgang røvfuld her, ikke? Men den feud her er så egentlig bare gået lidt frem og tilbage, hvor Shayna Baszler mener jo, at det var hende, der fik Ronda Rousey ind i den her branche her, og egentlig ikke har gjort sig så fortjent igen til at være den der branche i forhold til Shayna Baszler, gør så meget hårdt arbejde for at sætte ringen op og gøre alt det praktiske, hvor Ronda Rousey egentlig bare har kommet med sin flotteste bil, og så bare været der, og så gået hjem igen også. Man kan jo sige, at feuden er jo egentlig også en feud, eller feud, det ved jeg sgu ikke kalde det efter mange år det, men de har jo haft et venskab i, siden UFC holdt deres Ultimate Fighter, hvor Ronda Rousey også var coach på det her program, hvor hun så også valgte Shayna Baszler som en nummer et valg af kæmper. Så kan man jo sige, der er jo lang historie med dem jo. Shayna Baszler er gudmor til Ronda Rouseys datter, så der er jo lidt venskab der, kan man sige. Men til gengæld, nu snakker du om Ricochet lavede dårlige, eller ikke så gode promoer i tidligere her, men der synes jeg til gengæld, at Shayna Baszler har gjort det aldeles fremragende med de promoer, nærmeste Jorde, Ronda og Sønder sammen, og igen fået publikum til at holde med hende. Det kan, det kan jeg godt være enig om, Kim, at der har jeg også lagt mærke til, at Shayna Baszlers promo virkelig har været stærkere end nogensinde i forhold til. Men det var også det, jeg også lagt mærke til i Ultimate Fighter også dengang. Jeg synes også virkelig, hun havde den der wrestling-promo i sig, og som hun også har blivet ved, og det er jo en helt fornøjelse at se, ikke? Altså, og ingen tvivl om dem, at Shayna Baszler, hun er den bedre wrestler, end Ronda Rousey er, fordi Ronda har jo ikke haft så mange gode kampe på de senere bare år i forhold til, at hun kom tilbage igen. Nej, jeg tror, de har kørt lidt for meget over på Ronda i forhold til, hvad hun egentlig kan at styre en kamp. Ronda kan være med i en god kamp, hvis hun har en god wrestler, der kan styre kampen, hvor hun bare skal, hvad skal man sige, lave moves og ligesom lave alle de her mekaniske ting. Men at styre det selv og lave en promo, det kan hun sgu ikke. Nej, det er det. Og der er jo også snakken om, at det ender jo med, at Ronda Rousey kommer til at have sin sidste tid her i WWE. Så kan det jo godt være måske være tegnet på, om det er så Ronda Rouseys sidste kamp, eller de skal så vente til WrestleMania, som hvor er hendes kontrakt også udløber jo. Altså, jeg ved ikke, jeg har også hørt alt det her med, at det her, det skal være en sidste kamp, men altså, jeg tror, nu er det lavet om til en, hvad hedder det, MMA rules kamp, og den kan jeg altså ikke forestille mig, at Ronda taber, det må jeg indrømme, men jeg synes ikke, at alle andre siger, at Shayna Baszler vinder, men jeg tror, Ronda vinder. Så skulle de jo også kun få, at de pusher Shayna Baszler virkelig højt op i forhold til, hvis hun skulle møde Rhea Ripley på et tidspunkt jo. Så kan det jo også godt være, at det er et godt sejr for hende her også. Altså, der er ingen tvivl om, at Shayna Baszler selvfølgelig skal vinde feuden, hvis Ronda ligesom forlader WWE. Men jeg tror ikke, hun vinder her. Jeg tror, de skal have flere kampe. Jeg håber, de får nogle flere kampe, fordi jeg synes rent faktisk, at feuden har været overraskende god på mikrofonen indtil videre. Det har den også helt bestemt, ikke? Man kan sige, MMA rules match, det plejer aldrig at være en god kamp, jo, ikke? Den mest berømte kamp når under med de her regler, det var jo med Big Show og Floyd Mayweather i 2008, jo, hvor de havde også under MMA rules, ikke? Men ja, jeg tror, jeg faktisk går med, at Baszler, hun vinder den, enten på submission eller knockout,
Hvordan de vil gøre det, det har jeg ingen idé om, men jeg tror i hvert fald, hun tager den, for at det måske de kan fortsætte med den her feud, eller at hun kommer til at blive pusset ind i title pitches. Altså, jeg tror umiddelbart, at den her kamp faktisk godt kan overraske meget positivt. Jeg tror, hvis de får lov til at gå til hinanden, så igen, hvis man er bedste venner, så har man det altså med at give hinanden et lille ekstra dask, og uden, fordi man godt ved, at ens modstander eller wrestlingpartner her ikke bliver super over det. Igen, jeg har været rigtig gode venner med Tang for eksempel, og vi klaskede altså hinanden nærmest ned nogle gange, når vi wrestler mod hinanden, fordi vi godt vidste, at det kan den anden sgu godt klare, ikke? Så ja, jeg tror faktisk, at den der kan gå ind og overraske, bliver rigtig god. Det tror jeg også, den godt kan blive. Så jamen, det var i hvert fald en af de eneste, egentlig ikke eneste, men den anden, også kvindelig kamp, vi også kommer lige til at snakke lidt om. Nu skal vi jo snakke om den kære Günther, som jo lærte at choppe ordentligt i forhold til, at du mødte ham dengang, da han kom til dansk pro wrestling, så han kan blive choppet lidt bedre. Og der kan man også godt se, at han har lidt lært af kaos. Han kan i hvert med fald de jobbe jobs. for mig, ved ham. Det er godt, og det... Men det kunne han nu også godt dengang, men han var ikke særlig, altså, han var ikke særlig vild med at slå ret hårdt, så det er sjovt, at han har fået det her, synes jeg stadigvæk, gimmick med, at han er blevet lidt brutal og sådan noget der, fordi det synes jeg overhovedet ikke, han var dengang. Jeg synes i hvert fald, at han så meget brutal ud i sin kamp mod Chad Gable her i mandags. Der synes jeg faktisk, det var der så han meget brutal ud i forhold til, han plejer. Ja, jeg må indrømme, den har ikke noget at se nu. Nej, men det kan jeg kun anbefale at se. Ja, jeg har til gengæld hørt, at Chad Gable var rigtig meget over i kampen. Det var han. Det var godt at høre. Det var han virkelig. Jeg synes også, han begynder også at blive fortjent at have den der singles one, som han har fortjent i rigtig lang tid, ikke? Og han mener jo også på mange punkter lidt en yngre Kurt Angle på nogle punkter, ikke? Men måske bare lidt en tand lille smule bedre. Jeg siger ikke, at han er bedre end Kurt Angle i sin tid, ikke? Men jeg synes bare, at han har så meget potentiale også, at han bare også fortjener et push. Han har i hvert fald potentiale nok til at være mere end det, han er nu. Men jeg synes jo faktisk også, lige meget hvad de giver ham, så får han jo faktisk lidt succes ud af det hver gang. Det må jo også være et tegn på, at han måske er klar til noget større. Bare han ikke skifter navn igen, så skal nok alt gå godt, ikke? Så. Men hvis vi nu kommer tilbage til Günther-kampen, ikke, som er mod Drew McIntyre, som også er tidligere IC-champion, og det er jo selvfølgelig IC-titlet, der står på spil. Og der er jo også bare spørgsmål om, taber Günther den her kamp? Nej, det tror jeg ikke, fordi der går kun måske en måned mere, så har han slået den kære og legendariske Honky Tonk Man, som... Ja, yeah. Honky Tonk Man, ja. Som jo faktisk tabte titlen på SummerSlam. Ja, det er jo rigtigt til den... Ultimate Warrior. Ultimate Warrior, ja. Det er rigtigt, hvor det egentlig kun var nogle par sekunder, og så tabte han hurtigt den bælte. Det gjorde han. Det gjorde han. Men den her kamp, den kan også blive meget brutal i forhold til det europæiske kamp, den her, og det er to, der virkelig elsker at gå til den jo. Man kan jo sige, du har jo også god kendskab til begge herrer jo, Kim. Ja, og også Günthers to, hvad skal man sige, makre, han er nok har med ind i kampen der. Så jeg har også wrestlet mod alle fire, så ja, det er meget sjovt. Men ja, altså, til gengæld vil jeg så sige, Drew, han kan æde med job også. Så, altså, altså, hvis du skal høre, hvem der har givet mig det hårdeste job af de to, så er det helt klart Drew. Så jeg tror, Günther, han får kamp til stregen her. Men ja, jeg tror også, Günther vinder, fordi jeg tror også, det er meningen, at han skal slå Honky Tonk Mans rekord. Så der er lidt sat punktum på, at det er ham, der kommer til det. Og det bliver en brutal kamp, og der kommer til at være chop mig der og chop mig her. Og som den kære Christian Columbo også siger, det er Chop City, vi kommer til at se i forhold til den her kamp. Så, men kommer der, tror du ikke også, der kommer til at være lidt interference i den her kamp? 100% sikkert. Jeg tror ikke Drew, han taber clean her. Altså, det bliver med hjælp fra, ved jeg, Ludwig Kaiser, og så kan jeg ikke huske det der italiener navn. Giovanni Vinci. Giovanni Vinci, ja, yeah, whatever. Men ja, de kommer selvfølgelig til at blande sig, ellers er der ingen grund til, at de er med derinde jo. Det burde gå blive en god, dejlig, brutal kamp, det her. Og det tænker vi også, og det kan måske også være en af dem, der stjæler showet. Altså, det har vi jo set før, at Günther, han har været med til at stjæle showet. Så det kunne godt være en af dem, der måske gør det, måske over Ricochet og Logan Paul-kampen, men
Det altså må for jo mig, tiden så vise tror jeg i jo. hvert fald, den her kamp, den her stil, eller form for kamp, den er meget bedre. Altså, det passer meget bedre end for eksempel Ricochet og Logan Paul. Ikke at sige, at det er en dårlig måde, de wrestler på, men det er ikke lige, altså, jeg tror bedre, jeg vil kunne lide Günther og Drew mod hinanden, for eksempel, ja. Det tror jeg også. Man kan sige, jeg kan ikke rigtig sådan lige se, at Drew McIntyre, han skal vinde bæltet med det samme. Det synes jeg måske er lidt for tidligt. Det kan være, at han måske vinder den senere, efter at Günther han har slået rekorden. Ja. Altså, hvis jeg var WWE, så ville jeg vente med at give Drew, for eksempel sådan, lad ham tage den fra Günther, hvis de nu kommer tilbage til England, og sådan noget. Vi går videre til den her kamp, som er jo på meget kartet, en meget interessant opgør mellem Asuka, som er jo WWE Women's Champion, imod den tidligere 14 gange mester, Charlotte Flair, og så tidligere mester, Bianca Belair. Og Kim, det er jo egentlig også mange punkter, også i en kamp, som egentlig er lidt en drømmekamp, hvis man sådan skulle se det på papiren, ikke? Men det er også sådan en, hvordan de kommer til at lave kampen, som du også har snakket om så mange gange før. Det er svært at lave triple threat matches, ikke? Det er sjældent, man egentlig ser en god kamp af de slags. Det er utrolig svært, altså jeg ved godt, det er nok svært at sætte sig ind i, og jeg ved også tit, mange promotere, der ikke selv har wrestlet, de siger, så lad os smide vi bare en wrestler mere ind i kampen, fordi så bliver den meget bedre. Det har været sådan, nej, det gør som regel bare kampen dårligere. Ja, jeg har sgu lidt nervøs, jeg er lidt nervøs for den her kamp også, fordi det kan godt blive en gang rodet, jeg er bange for, men altså, ja, lad os nu se. Jeg håber, altså Charlotte Flair kan da i hvert fald wrestle mod Oscar normalt, men jeg ved sgu ikke rigtigt, jeg synes ikke rigtig, Belair har vist, hun kan med de to her, men lad os se. Og jeg har ingen anelse om, hvem der vinder, så jeg håber selvfølgelig på Charlotte Flair, da hun er klart min favorit kvindewrestler, men jeg aner det faktisk ikke. Jeg synes, de har glemt lidt Oscar i feuden, og nærmest kun kørt på Flair og Belair. Jeg tror også bare, at det der med, at Asuka ikke er helt så god til engelsk igen, som er om lidt problemet i forhold til, at de to andre jo godt kan engelsk, og det er jo tydeligt, ikke? Så det er også der også, hvor Asuka, hun lige pludselig kommer ind i nogle af deres kampe, hvor det sådan lige pludselig ud af det blå, når man tænker, nå ja, hun er der også, og hun er mester, ikke? Det er det nogle gange, måske WWE kan være lidt fejl over, at de måske ikke de får lært de udenlandske engelsk nok jo, i forhold til, det er jo det, du nærmest skal bruge, hvis du skal komme ind i promos, i så også til en Nakamura også. Altså Nakamura, ham ser jo sig selv, han er god, fantastisk wrestler, men så god til engelsk er han godt nok heller ikke. Nej, men altså, det vil jeg jo mene, det er wrestlerne, så altså, det må de jo også selv være interesseret i. De ved jo, og det ved alle jo, der kommer ind i WWE, at du skal kunne snakke, og hvis du ikke kan dit sprog, altså det sprog, der bliver snakket, så ja, så er du jo håbløs bagefter. Så altså, som wrestler, der vil jeg nok sige, ja, gå til nogle engelsk team og tage nogle engelsk kurser, og så bare blive øve dig, og alt, hvad du overhovedet kan. Men hvis vi sådan skulle kæmpe, ja, det kan være også en kamp, der måske kan være meget botches i forhold til meget misforståelse, fordi Bianca, hun havde jo ikke den helt vilde kamp til WrestleMania imod Asuka, og deres seneste kamp i Crown Jewel, det var også sådan lidt en blandet følelseskamp, hvor så Asuka vinder ud af ingenting, som ingen nok lige havde forudset, hun skulle vinde titlen, ikke? Men det var ikke fordi, Asuka, synes jeg, har set så stærk ud af en karakter, og det har hun heller ikke gjort det halve år her, siden hun kom tilbage i WWE, og havde en ny karakter også, så jeg vil heller ikke undre mig, at de faktisk giver bæltet væk, men det er ikke engang til nogle af dem her, fordi Io Sky har jo teaset lidt, at hun vil gerne cashe ind i muligvis den her kamp, så jeg kunne faktisk godt forestille mig, enten at de laver en Fatal 4-way match, eller at de så casher ind, og så at hun tager en kamp mod Asuka bagefter. Jeg ved ikke, hvad du tænker i forhold til med Io Sky-situationen, hvis hun skulle cashe ind, Kim. Altså, det vil jo give god mening. Men igen, så kan jeg ikke se. Jo, altså, ja, jeg synes bare igen, det er lidt mærkeligt, at de skal lave den her Triple Threat-kamp, for Io Sky, så skal cash ind. Men altså, ja, jeg ved det ikke. Men som du siger, hun har jo selv nærmest hentydet, at det gør hun. Så lad os se det. Men altså, jeg håber på Charlotte Flair vinder. Så skal Io Sky selvfølgelig helst ikke cash ind på hende, men ja, som du siger, det kan sagtens være, det er Asuka. Fordi igen, jeg kunne faktisk godt tænke mig at se nogle kampe mellem Asuka og Io Sky, det kunne være meget fedt.
det burde også snart lægge op til, at de skal møde en kamp med hinanden. Fordi det er ikke en kamp, vi har set endnu i WWE, så jeg håber virkelig, at de sådan tænker sig om, at det her kamp, det kunne være mega godt. Også historiemæssigt, fordi jeg kunne forstå, at de har haft et feud en gang i, i Japan. Har de ikke været tag team? Jeg mener også, de har været tag team, men jeg mener også, de har haft en feud med hinanden også, og de har jo også lidt historie, selvfølgelig WWE kender til, sikkert. Fordi de vil sikkert fortælle en ny historie, ikke? Altså, især med deres promos, hvor de snakker japansk, ikke? Altså, det er jo ganske underholdende at se på. Det er jo kommet til en feud, som er jo gået sådan lidt frem og tilbage med, Kim, jo. Det er jo singles match. Overrasker mig egentlig, at det er en singles match, og der ikke er nogen stipulations, men det må de skulle selv om i forhold til, hvad de tænker. Jeg undrer mig over, at der ikke er en stipulation i den her kamp, men det kan vi jo selvfølgelig snakke mere om. Det er jo Brock Lesnar imod Cody Rhodes nummer 3 kamp, som de skal have. Hvad tænker du i forhold til den her kamp her, Kim? Det er jo en feud, der jo lige er kommet tilbage igen, efter at Cody har feudet i en underlig feud med Dominic Mysterio, som er kommet ud af det blå jo. Altså, jeg tror, grunden til, at de ikke har nogen stipulations i den her kamp, det er fordi, at Cody simpelthen skal vinde den her kamp fair and square, eller så altså, ærligt, som man nu kan vinde den her kamp. Jeg synes faktisk, at de har haft nogle udmærkede kampe, men ja, det har været sådan lidt langtrukken, fordi Brock ikke er der så meget, og så Cody kan godt lide at snakke, altså det bliver hurtigt lidt småkedeligt, kan man sige. Så, altså, men kampene synes jeg har været fine, men optakten har måske ikke helt været det helt store. Jeg må også være lidt ærlig, at jeg egentlig begynder at kede mig rigtig meget, når Cody Rhodes han skal til at snakke med mikrofonen. Jeg synes, han snakker mere, end han wrestler. Det synes jeg også er lidt ærgerligt, at man ikke ser ham hver uge wrestle. Ja, jeg troede netop også, at det var meningen, at han skulle være den her, hvad skal man sige, fighter, der kæmpede mere, så selvfølgelig også kunne snakke, men altså wrestlede hver uge, ikke? Men det kan godt være, at de er lidt bange for, efter han blev skadet, at der skal komme en lang skade igen, og passe lidt mere på ham måske. Men man kan jo også bare håbe på, at det ikke kommer til at være sådan en skadefeud, som det jo også har været tidligere, i forhold til, at de lavede en feud med, at han havde brækket sin arm jo. Så håber jeg jo bare ikke, at de fortsætter med den stil, fordi det var ikke fordi, det var så fornøjeligt at se sidste gang, at det egentlig gik bare med at work på hans arm hele tiden, ikke? Og ja, man kan jo bare håbe på, at den her feud, den slutter her og nu, og de får en ganske udmærket kamp. Enten har jeg en forestilling mig om, at den her kamp, selvfølgelig den går frem og tilbage. Brock kan lave sin suplexe som altid, og Cody laver sin, du ved, American Hero-stil-agtige, kommer tilbage og hulker op. Men jeg tror i sidste ende, at Brock Lesnar han faktisk tager den. Fordi jeg læste i en rygte, at Bret Wright muligvis, og det er kun rygter, jeg har læst, at han skulle komme tilbage og så feud med Cody Rhodes, men det er jo selvfølgelig ikke noget, der er blevet bekræftet overhovedet. Altså, det håber jeg i hvert fald ikke, fordi så igen, Bray Wyatt kan for min skyld godt lade være med at komme tilbage. Han må gerne blive væk. Jeg kan heller ikke sådan rigtig sådan forestille mig, at de skulle have en feud sammen, og jeg aner ikke, om det overhovedet kommer til at hjælpe Cody Rhodes på det her måde, fordi det kunne jeg heller ikke forestille mig, at han får hjælp på den her måde. Jeg synes også bare, at Cody han skal være en feud, der er lidt bedre, fordi jeg synes virkelig, at det går lidt længere nedad med Cody i forhold til hans kamp med Roman Reigns i år. Altså, jeg synes jo stadigvæk, det virker som om folk er helt meget med ham. Så jeg tror, at en populærmæssigt er han jo ikke gået ned, men der er han jo kun gået fremad. Men ja, altså, det kræver selvfølgelig også, at han bliver holdt varm, eller hvad skal man sige. Især hvis han skal møde Roman igen til næste WrestleMania, så skal han jo have nogle gode sejre. Så altså, jeg tror, han vinder over Brock. Jeg håber det ikke, men jeg tror det. Det kan vi se, hvem der bliver enige om med Kim, ikke? Altså, ja, det er også det, jeg godt kan lide. Vi har lidt forskellige meninger, hvem du synes vinder, og hvem jeg synes vinder. Det er også det, der er rigtig godt for podcasten, at vi er lidt uenige om, hvem der tager den. Ja, det vi er ikke ligesom Nikolaj, der bare siger det samme som alle os andre hver gang. Man kan godt mærke, at hans sjæl er der lidt endnu. Så vi håber selvfølgelig også, at han kommer tilbage i næste uge, så han kan lave analyseshowet også. Der var du ikke helt enig der, var Kim? Jamen, du sagde lige, du går lige, når vi er uenige, så vil jeg da have lov til at være det der. Nå, vi skal komme til en af de to world titles matches, og det er jo Seth freaking Rollins imod
5 baller. Og det er jo en kamp, som de havde for 7 år siden, som egentlig er den rigtige rematch i forhold til Money in the Bank-kampen, hvor jeg egentlig ikke synes, at de fik tid nok til at vise egentlig mere, som de egentlig godt kunne. Det kan du jo selvfølgelig sige noget mere om, Kim, da du var inde i arenaen. Jeg altså, synes bare godt, de har haft mere tid. Ja, altså, jeg synes ikke, deres kamp var særlig god, Money in the Bank, det må jeg indrømme. Jeg havde forventet mig meget mere af sådan en kamp. Det havde jeg virkelig også, men jeg tror også bare, at måske de var lidt tidspresset i forhold til med Money in the Bank-kampene, fordi de også var lidt længere jo. Så det er jo også bare en skam, at de ikke fik mere tid. Men jeg kunne godt forestille mig, at den her kamp, den kommer lidt til at have lidt mere tid, end det plejer. Og jeg synes ikke, man sådan kan se, at der er tegn på, at Finn Balor laver sin demon-karakter. Der har ikke været noget som helst været tegn på det, at han kunne gøre det. Selvfølgelig, det var overraskende, hvis han gør det, men jeg tror det ikke i den her omgang. Der tror jeg bare, at han selv er bare den der Judgment Day, Finn Balor. Ja, det tror jeg helt sikkert også. Men jeg tror også, der bliver en ny champ. Om det så bliver den ene eller den anden fra Judgment Day, det er ikke... Det er så lidt mere i tvivl om. Men jeg tror også, at Rollins taber bæltet i hvert fald. Ja, det tror jeg faktisk også. Utrolig nok er vi enige om den her, Kim. For jo, det er også, fordi jeg har jo læst lidt igennem, at Seth Rollins han har brug for en operation. Han har en skade, kunne jeg forstå, nede i lidt lavere ende i ryggen, hvor han har muligvis brug for en operation, som kan holde ham ude i et godt stykke tid. Så det kan også godt være et tegn på det, at de egentlig gør det og skifter bæltet over til Finn Balor. Men det er også, kan man sige, hvis man sådan kigger storymæssigt lige nu med Judgment Day. Rhea Ripley, hun er jo World Champion. Dominik er NXT North American Champion. Damian Priest har sin kuffert. Så er det jo også Finn Balor, der mangler det sidste jo. Så kan man måske også tænke på, at det kunne også godt ske, at de piller bæltet af Rollins, og så giver det til Finn Balor. Måske også det rette tidspunkt at gøre det på. Altså, jeg synes, det kunne være fedt, hvis Finn Balor fik lov til at vinde det, men at Damian Priest cashede ind på Finn Balor. Og det er jo også en feud, vi måske højst sandsynligt kommer til at se jo efterfølgende, men om det så måske bare være teaser, men de har også teaset det rigtig godt et stykke tid nu. Så det kunne jo også godt være, at Damian Priest, han kunne finde på det. Det vil jeg heller ikke overraske mig, hvis han gør det. Altså, det vil irritere mig lidt, at de ikke har Judgment Day, for jeg synes, Judgment Day kører rigtig, rigtig fedt med de fire, men til gengæld kunne jeg godt unde dem begge to at få en world title, så jeg ved ikke helt, hvordan de har tænkt sig at gøre det, men der sker i hvert fald et eller andet i den her kamp, det er jeg 100% sikker på. Og hvem af dem, der så lige ender med at tage det fra Seth Rollins, eller hvordan de har tænkt sig at gøre det, det ved jeg ikke helt. Men jeg er 100% sikker på, at Seth Rollins taber hans bælte. Det synes jeg også lægger meget godt punktum på det hele i den her kamp her. Og så skal vi ikke komme ud om det nu, Kim. Det er jo hovedkampen. Tribal Combat Match for WWE Universal Title. Der, hvor nærmest det hele startede for 3 år siden under coronatiden, hvor Roman Reigns han kom tilbage efter har været væk i et godt stykke tid, og egentlig begyndt sit Tribal Chief-rejse her på de her 3 år. Og det er jo, en, som Nikolaj Wachmann har sagt, det starter med Jay, og det slutter med Jay. Og nu kommer vi til kampen. Roman Reigns imod Jay Uso. Hvad tror du, der kommer til at ske i den kamp? Fordi umiddelbart, hvad jeg også sådan kan forstå det i den her kamp, så er det ikke kun titlen, der er på spil her. Det er jo også lederskabet om at være Tribal Chief også. Ja, og så er det et eller andet med, at Roman har sagt noget med, at hele familien kommer. Men om hvem det så hele familien er, det ved jeg ikke helt 100% sikker. Men og så ja, er det bare en hardcore kamp, altså hvor alt er tilladt, yeah, eller hvordan er reglerne? Yeah. Alt er tilladt i den her kamp. Det er jo egentlig bare en no DQ match, hvor alt kan ske, og ja. Altså, at det ikke, man kan jo sige, det er jo nærmest også lidt af en no-sanction match, hvor at WWE ikke kommer til at have noget med det her at gøre, i forhold til, du ved, at de kommer til at, altså, hvad kan man sige, det er ikke deres ansvar for, hvad der kommer til at ske her, og hvem der egentlig også bliver kronet til at være den nye Tribal Chief, som også står på spil her jo. Så det er jo mange ting, der også står på spil i en feud, som er over, eller feud story, som er kørt med i
de sidste 3 år her. Og nu vi jo også nævner det der med, hvem fra familien der kommer jo. Altså, der var, kan jo være gået og snakke om Rikke. Ikke Rikke C. Han hedder Rikishi. Yes, mm-hmm. Og også nogle af de andre, måske Umagas søn, har der også måske været snakken lidt om, at han skulle komme. Jeg kan ikke lige huske, hvad han hed, men det var noget med Fatu. Ja, yeah, men der er jo fandme, jeg ved ikke, hvor mange at tage efterhånden i den der Anoi-familie der. Så altså, der kan jo komme, hvis jeg siger, at hele familien kommer, så er The Rock jo også med i. Altså, der er jo mange. Ja, men nu du snakker også The Rock, der skulle være noget med, at han skulle komme, og hvor Grayson Waller så skulle lave en statement med ham. Så jeg ved ikke, hvor meget det her kommer til at blive involveret med, at han er i den her, men det vil også undre, at han så kommer til et show, han ikke bliver involveret i den her familiedrama her. Ja, det, hvis han er der, så skal han jo næsten blive involveret i den her feud på en eller anden måde. Kunne også forestille mig, at den her kamp, den bliver helt vild, og den bliver også meget dramatisk, og jeg tror faktisk også, at den her, den bliver lige så lang, som den også gjorde i Money in the Bank. Jeg ved ikke, muligvis over 30 minutter, det kunne jeg faktisk godt forestille mig, at den her gør, og vi ser bare muligvis også blod. Jeg kunne faktisk for en gang skyld også godt forestille mig, at der kunne komme det. Jeg ved ikke nødvendigvis, om der kommer blod. Altså, det er de jo ikke så vilde med i WWE. Og jeg tror faktisk heller ikke, at den bliver... Altså igen, når det nu skal være en kamp uden regler, så tror jeg, de går rimelig hurtigt over til at bruge alle mulige slags våben. Så jeg tror faktisk ikke, den bliver... altså, jeg tror ikke, det bliver en halv time. Så skal det være igen, fordi der er noget hvad skal man sige, efterspil efter kampen, der trækker det lidt ud og så videre og så videre. Og igen, hvis man nu skal involvere en masse familiemedlemmer, så tager det jo også lidt tid. Men jeg tror, det bliver en fed historie, de kommer til at bygge op i den her kamp. Jeg ser i hvert fald utrolig meget frem til kampen. Det gør jeg også. Men, hvem tager den her? Jeg kan ikke rigtig umiddelbart, hvad jeg også har forstået med, at han har været i ESPN og diverse nyheder, og der har været snakken om, at han kommer til at beholde billedet lidt stykke tid inde, så tror jeg også, det er en fornemmelse af, at Roman Reigns and retainer det. Jeg vil ikke kunne forestille mig lige nu, at Jey Uso, han tager den. Det vil være... Jeg synes nok, han har været egentlig stærk nok i den her feud, og været gode promos, og selvfølgelig altid været en god wrestler, Jey Uso, men jeg tror bare ikke, han er klar til det sidste. Altså, jeg synes, Jey har gjort alt det, han overhovedet kunne, men altså, i wrestling lige i WWE lige for tiden, der er der kun én mand, og det er Roman, og han vinder også, ja. Så konklusionen er jo bare, at Roman Reigns, han retainer, og så vi vil se, hvad der sker i forhold til, om The Rock kommer, måske bliver indblandet, hvor de kan måske bygge noget op, i forhold til måske, at det sker til WrestleMania næste år. Det er ikke til at vide. Tanken kunne være meget god i forhold til, at det næste år er WrestleMania 40, og de vil jo altid gøre noget specielt, når de har de der UBM-show jo. Men Kim, vi er jo ved at nå vejs ende af det her, og jeg synes også, der var nogle... gode sådan også returns, vi muligvis kan komme med på her, hvad der kan komme. SummerSlam er jo også meget kendt for at have de her returns her jo. Så er der sådan nogle, udover dem, vi har nævnt indtil videre, at du tænker muligvis kunne komme tilbage? Ja, så der er vel altid en Randy Orton, der ligger lidt og lurer lidt. De siger, at de har gjort meget ud af at sige, at han i hvert fald, at de ikke aner noget om, hvornår han er klar. Det så tror jeg, det er som en, det er som en altid time på, så ved de det nok godt, og har måske planlagt det. Det kunne være helt vildt, og jeg kunne egentlig også godt, og jeg håber da også selvfølgelig, at Randy Orton, han kommer tilbage, fordi han er godt nok savnet meget. Jeg tror nærmest, det er et helt år, han har været helt ude, ikke? Kan det jo, ikke passe? Jeg tror, det er lidt over et år. Det er også vildt at tænke på. Han har aldrig været ude så længe før. Han har jo også skader før, ikke? Som der heldigvis har været et par måneder eller halvt år, ikke? Men et helt år uden Randy Orton, det er jo nærmest helt en følelse af tomhed, man har, for man ikke kan se det berømte RKO. Ja, men det er da rigtigt. Han er jo efterhånden en af de største stjerner, de har, så ja. Bestemt. Nå ja, der var jo en sjov ting ved, at de holder det i Detroit, Michigan. Det er jo et sted, du kender godt til, jo, Kim. Jo, det er jo i Fort Field, hvor WrestleMania var i 2007, jo. Ja, i WrestleMania 30, der The Rock, han var der også, jo. Der startede jo med, at WrestleMania startede med, at The Rock og Austin og Hogan, alle tre kom ud. Det var sådan lidt overraskende. Så ja, han kan i hvert fald godt finde ud af, hvor det foregår, så han kender der sted. Ja, det er jo det, ikke? Altså, det er jo også vildt for, hvad du sagde, WrestleMania, nå, sagde du 30, var det også der? Nå, jeg tænkte 2007. Ja, det var i hvert fald i Detroit. Nå, okay.
Ja, jeg tænkte også til 2007, hvor den legendariske kamp, du var der jo på WWE.com, jo, hvor dig og Paul lige var med jo. Det er rigtigt, ja. Nå ja, det var Ja. sgu da, ja, undskyld, ja, det var da vist den, der var i Detroit, nu du siger det. Ja, det er vist rigtigt nok. Ja, så er det 23, var det ikke? Og Jeg mener, WrestleMania det var 23, jo, WrestleMania ja, det er 23 rigtigt, i ja. Det er 2007, rigtigt, hvor ja. Undertaker og Batista havde nogle vilde Ja, kampe, det er og rigtigt, Mr. det er Kennedy, rigtigt. Money in the Bank også, og forskellige andre kampe, der var gode, og så den berømte Donald Trump imod Vincent McMahon-kamp, hvor hvem der Ja. skulle barbere sig skaldet. Lige præcis, ja. Det er rigtigt. Det er jo lige det. Nå, Kim, har du lige noget at sige, inden vi lukker helt ned? Nej, ikke andet. Jeg glæder mig til at se SummerSlam, så det bliver dejligt. Det gør jeg også, og vi håber selvfølgelig også, at Nicolai Wachmann, han er klar til at tage orden og strukturen igen. Jeg har egentlig været glad for at prøve det her mulighed. Det var ikke helt forventet, det var meget kort varsel, men jeg håber i hvert fald for jer lytter, at jeg har gjort det en acceptabel måde. Det, altså, du kan ikke gøre, du kan kun gøre det bedre, Nicolai, så meget vil jeg sige. Det tager jeg som en god kompliment. Og igen, tak til jer fans, der lytter med til podcasten her. Det er så super, I hører den, og I deler den, og hvor I nu ellers gør det. Og husk nu at lytte den på Spotify, Google Podcast og Apple Podcast, hvor I nu end hører podcasten ind. Og husk altid at give os nogle like og stjerner, og del, hvor I ellers skal dele podcasten hen. Og husk nu, wrestling skal ses live.